varme og svalt tønæk vind fra syd og sydøst. Mandag tørt med nogen eller en del sol, men først på dagen ret diset og lokalt måske tåget. Temperaturer op mellem 8 og 14 grader, ved kyster med pålandsvind kun ca. 5 grader. Vinden bliver svag til jævn omkring syd. Mandag tørt med nogen eller en del sol, men først på dagen diset og lokalt måske tåget. Temperaturer op mellem 8 og 14 grader, ved kyster med pålandsvind kun ca. 5 grader. Vinden bliver svag til jævn omkring syd. Om natten til dels klar vejr, men en overgang mere skyet og måske lidt regn i de nordlige egne. Temperaturer ned mellem 2 og 5 graders varme og let til jævn vind, der drejer til sydvest og vest, ved kysterne stedvis op til frisk vind. Tirsdag mest tørt og skyet, men imellem også perioder med lidt eller nogen sol. Temperaturer op mellem 8 og 13 grader, ved kyster med pålandsvind køligere. Svag til jævn vind omkring sydvest.